Hos Vestergaard der arbejder vi både med store og mindre IT-afdelinger omkring Eitel. Ja. Og jeg vil sige, at den erfaring, som jeg har med, det er, at Eitel virker rigtig godt både i det, kan man sige, den mindre IT-organisation, men også i de store IT-afdelinger. Hvad er din erfaring? Og hvis jeg må sige det på den måde, så kommer I nok ind under betegnelsen en 20-25 mand. Det er sådan en mindre IT-organisation. Hvordan fungerer Eitel hos jer? Jamen, det fungerer jo rigtig fint. Altså man kan sige, det var jo, vi skulle finde et eller andet, da vi skulle bygge vores service desk op fra bunden af. Og Eitel var det nærliggende valg at kigge på. Der er ingen tvivl om, at Eitel er meget stort, men man behøver jo heller ikke at tage det hele i en stor mundfuld. Faktisk vil jeg anbefale, at man tager de små bidder. Og man kan sige, vi havde brug for et eller andet, og som rammeværk er Eitel fantastisk, fordi det er jo afprøvet og gennemafprøvet alle mulige steder i hele verden. Ikke? Yes. Så det var meget nærliggende for os, og jeg mener ikke, det er noget problem, at man er en lille eller mellemstor, eller hvad man nu end siger, IT-organisation. Jeg synes faktisk, at det fungerer lige så fint for os, som i de helt store.